Godmorgen, Vincent. Velkommen til Silkeborg. Vi skal spille Silkeborg DPF 400 med Emil Ogles. En af de ting, der er lidt specielt ved det her venue Silkeborg, som vi jo har været før, det er, at der ligger en masse ting i huset omkring paddeltænderne, der ligger lige herovre. Blandt andet det hotelværelse, jeg overnatter på i nat. Vi skal derover. Er det den hurtigste vej, du har haft, Kip? Korteste vej. Korteste transport til en paddelturnering. Det har taget 11 sekunder, og man møder Lasse Nørdam på vejen. Det kan ikke blive bedre. Klokken er snart 8 om morgenen. Det er en tidlig start i Silkeborg. Vi har første runde her mod The Paddle Brothers, Michael Nørskov og Mads Emil Christensen. Det er en rigtig svær første runde kamp, som vi skal i gang med nu her. Nu ser vi, om jeg kan få søvn ud af øjnene, og vi kan få en god start. Rytme i første vinder 6-0. Så begynder jeg at blive i tvivl om, hvad jeg skal i den her højre side. Jeg er vant til at spille og begynder at bakke og sætte Emil i mange svære situationer. Så vi struggler faktisk resten af kampen, men viser et fint bundniveau til sidst og får skrabet hjem. Tak for at være en marker, der har en stor hammer. Jamen, jeg hedder Emil Ogles, er 22 år gammel, kommer fra Odense. Fik første øjnene op for paddle i 2019, da paddleboksen åbnede i Odense. Og så har jeg prøvet at spille det deroppe efter, og først rigtig i 2020 spillede turneringer på lidt mere fast plan. Så sådan halvandet år, to år. Ja. Du har jo allerede vundet den første DPF 1000 i år. Hvad er din mål med paddle, og hvad vil du gerne opnå? Altså, jeg kunne rigtig godt tænke mig at gøre det til en levevej, og lige nu der prøver jeg at gå lidt all in på det. Jeg har mit andet sabbatår lige nu, jeg blev student i 2021, og så har jeg spillet mere eller mindre fuld tid. Paddel har også haft noget arbejde, og i år der går jeg all in, og så prøver jeg at se, hvor langt jeg kan drive det. I hvert fald indtil sommer, og så gør vi lidt status efter der, og ser hvordan det går. Målet er i næste kommende tid at spille nogle flere svenske turneringer, og tage en masse træningsture ned til Spanien. Så er vi klar til anden kamp mod Henrik og Bjarke fra Middelfart, som jeg tror, jeg kender dem måske lidt bedre end Kips, der gør. Spillede i samme liga i Lunar-liga og sådan noget. Så to gode spillere. Badminton-spillere med godt riv i, men det har vi også lige spillet mod, så jeg tror, vi er fortrøstningsfulde. Yeah. El party pa' lo mi carro que es eso.
uno, tre me lo como. Ja, og har lidt mere tid til også at spille den foran, så jeg kan spille den der mod hegnet. Ja. Og Ganchu mod hegnet, det er rigeligt til, at han, du ved, hver anden gang, så laver han fejl på den. Ja, det er svært at placere sig på den der. Hvor blev den kip? 6-2. Det var, som resultatet lyder, spillet fint, men jeg har en marker, der lige kan træde i karakter. Det er meget rart nogle gange, når man er vant til at skulle tage meget ansvar ind over midten, og nu kan jeg bare træde til side og sige, du, den noterer du, Emil. Og så ved man, der for det meste kommer noget godt ud af det. Det er lækkert. Så er det finaletid? Ja, mod vinderen af Elholm og Mauritsen mod Kiernan og Pablo. Uanset hvad bliver det en svær kamp. To meget forskellige kampe. Men vi må se. Vi sidder lige og følger lidt med øjenkrogen. Vi er i finalen. De spiller simpelthen inde ved siden af nu. Må vi se, hvem vi skal møde. Jeg er lidt udfordret af min ryg. Jeg har sådan en gammel skade i lænden, som jeg kan mærke er ved at bryde op igen. Derfor er det selvfølgelig meget rart, at jeg spiller højre side i dag, så jeg ikke skal arbejde helt lige så hårdt. Og jeg viser det ikke derinde. Der er ikke nogen, der har behov for at se, at jeg har ondt i ryggen, men jeg har ondt i ryggen. Og det kunne godt ligne, at det bliver til en måneds pause til mig, når jeg kommer hjem fra den her. Så det var ret lige slutte med en sejr sammen med Ockels. Så se, hvad der sker derfra. I'm running out of time, every day goes by so fast. Så er der finale i matchball i Silkeborg. Vi spiller mod Kiranan og Pablo fra Aarhus, så det bliver sjovt. Jeg tror igen, vi er fortrøstningsfulde. Vi kender lidt til begge to. Mest til Pablo, han er lidt farlig, har jeg fået ved, så ham skal vi passe på. Og Hockey er ret fed. Vi står og evaluerer lidt på kampen, så snakker vi lidt om Pablo, og så siger han, Kiranen, ja, ham frygter jeg ikke. Det er fedt. Jeg har bare rendt rundt og spillet sådan noget alibi-paddel, bare holdt bolden i gang, så lader Ockels komme ind og være hero hele tiden. Det er fint, det er meget sjovt. Flop og lidt under højde og spille bare bløde pendejas og sådan noget. Jeg ved den der, og bare står og ligger ned. Ja, og den er sygt effektiv. Ja. Lille pokal til en stor mand. Det blev til en turneringssejr med Emil Ockels. Jeg var mega presset med ryggen hele turneringen, og så er det jo dejligt, at man kan lade en stor mand diktere spillet. Så hver gang det blev loppet, så var Emil ind at fylde. Hvad synes du? Var du tilfreds? Jamen altså, som du siger, så har vi lidt startvanskeligheder. Eller det har vi faktisk ikke. Vi første sæt er rigtig godt, ja. Og så får vi sådan lidt med tilbagevirkende kraft i andet sæt og match tiebreak, som er rimelig, rimelig tæt. Og så synes jeg, at vi kommer godt efter det. Mm. Altså, vi får meget mere ro på spillet. Du kommer godt ind i din højre side, ind og dækker midten på løftet, og jeg kan komme lidt frem og skubbe ind og sådan noget. Så
faktisk, det blev nydeligt paddle til sidst. Vi fandt nogle fede rutiner med, hvornår du er fremme og dækker af, og hvornår jeg egentlig afventer lidt mere og kommer frem lidt efterfølgende. Ja. Så du er fremme og styrer lidt, og så står jeg bagved og trækker lidt i tråden. Jeg synes egentlig, det var... Som du altid gør, ja. Ej, det var vellykket. Det var sjovt og fedt sted. Virkelig fedt sted her i Silkeborg her. Et af de bedste paddelsender i Danmark. Ja. Spiloplevelsen er super pure, og centerkorten er fed. Og vi får vi får noget med hjem. Hvor skal den stå hjemme hos dig? Jeg tror, jeg starter med at sætte den på spisebordet. På spisebordet? Ja, tror jeg. Okay, det skal vi lige. Vi skal lige have en video. Han står hjemme på Okkels spisebord. Så får vi se, hvor den bliver placeret hjemme hos mig. Måske som spisemarker. Måske over for mig. Ja, okay. Ja. Jamen, det er så minde for en god søndag i Silkeborg. Jeg altid kan holde øje med den. Ja. Et lille tip til turneringsafholdet ud. Flere pokaler. Specielt i den her størrelse pokaler. Og Salomon goodie bags. Ja, ja, det var ret nice præmie også. Det var det. Tak til Matchpaddle Silkeborg for en veludviklet turnering. Tak til Emil Okkels. Godt gået, Marker. Tak. 400 point og en titel i banken. Det er korrekt. Spiller du Paddeljart 1000? Ja. Fedt. Følg med i Paddeljart 1000. Se Emil Okkels, så se om man kan spille sig op på førstepladsen i power ranking.